Jeg tror, de fleste af jer ved, hvad det her det er for noget. Der er mange brands, der har cognac sponge. Det er Mm. et rigtig dejligt supplement til afrensningen. Og man kan bruge den både alene, altså uden renseprodukt, men man kan også bruge den sammen med sin facial cleanser, eller gentle cleansing milk, eller glyco cleanse, fordi den har en god, sådan let og nænsom eksfolierende effekt. Og samtidig så stimulerer man blodcirkulationen, så man får en rigtig fin udstråling. Det er jo et 100% naturligt og biologisk nedbrydeligt produkt. Det kommer jo fra en lille kartoffelplante, en asiatisk en af slagsen. Og der er jo ikke lagt noget andet i end bare plantefibre fra den her. Så når man smider den ud, jamen, så går der en måned, så er den blevet til jord igen. Det er et rigtig fint naturligt alternativ til både vatrundeller, vaskekluder, ansigtsservietter og hvad man ellers bruger i ansigtet. Vi anbefaler sådan af hygiejnemæssige årsager, at en svamp til en person. Det er ikke en hele familien skal dele. Og har man den her svamp, så når man er færdig, så hænger man den op, så den kan lufttørre. Og bruger man den hver dag, så kan den holde i cirka 3 måneder. Når den sådan begynder at krakelere lidt i overfladen, så skal den kasseres. Så skal den ud. Og man skal selvfølgelig også holde øje med, at den ikke begynder at lugte grimt. Hvis man har fået den lagt ned i en sportstaske, hvor den ikke har kunnet lufttørre, så kan man risikere, at den ligger og rødner, og så skal man altså få den smidt ud. Så den skal lufttørre i et fint tempereret klima på badeværelset, eller hvor man nu har den, og så kan man altså bruge den i en 3 måneders tid. Jeg har lige et spørgsmål, Fie. Ja, Jeg har jo også de der svampe, men jeg plejer at putte den ned i en kop, og så hælde kogende vand henover ja, den, så lige et par gange. Sådan, det gør jeg en gang i ugen. Er det ikke det også kan en du. god Jo, idé? det kan du sagtens. Jo, Ja, absolut, det kan du også sagtens med den her. super. Øhm, jeg tænker jo også, det er et ret godt lille værktøj til de af jeres kunder, som jeg ved godt, der er nogen, når man så taler om afrensning, og man siger, det er en rigtig god idé, du får renset din hud både morgen og aften, og så kan man godt se i deres øjne, at det får de ikke gjort. Og der kan man sige, at det her det er et rigtig fint lille værktøj til dem, hvor vi måske slås lidt med at få dem til at bruge et produkt både morgen og aften. Så sig til dem, for den her, der har du et produkt til 90 kroner. Du har den i 3 måneder, og så kan du bruge den om morgenen. Det vigtigste er så bare, at du får brugt et produkt om aftenen for at fjerne din makeup og solfaktor osv. Og så kan man måske bare bruge den her i ansigtet om morgenen uden produkt, for at komme i gang med en god og sund renserutine, hvor man netop får det gjort.